Luksusfælden. Og jo dybere det der kærestepar sidder i gælden, jo sjovere er det. Og det er altså ikke, det er ikke fordi jeg er skadefro, det er simpelthen fordi jeg nyder at se, at de ikke til at få ned med nakken. Det er værterne, der er ved at få en blodstyrtning. For helvede, Maiken, du skylder dit eget personnummer væk. Og så, det vil jeg skide på, jeg har også nogle behov. Jeg elsker den der... Du har et ansvar, du har en kæreste, du har en hund, så må vi aflive kæresten. Jeg har også noget. Du har brugt 16.000 kroner på make-up på en uge. Jamen for mig er det vigtigt at se godt ud. Det er du heller ikke kommet i mål med, for helvede. Det hele sejler for dig, Maiken. Det er værterne, der er ved at udvandre til sidst. Jeg gider ikke være med mere, hvis de skal være så fucking dumme. Elsker det program. Især hvis kæresteparret, de får en lille gave til sidst. I har jo ikke haft det så nemt, så vi har købt en lille ting til jer. Man kan se, de bliver helt sådan... De tror, nu vanker der bitcoins og guldkæder og aktier. Det moment elsker, ikke? Et brætspil.